Tine, først og fremmest tillykke med sejren. Hvordan har du det egentlig med, at du bragte Danmark foran 1-0? Jeg har det helt vildt godt. Jeg har det virkelig, virkelig godt, fordi at, det er en tæt kamp. Vi går ind til mod Tyskland, og ja, vi håber selvfølgelig på, at vi kan tage guldet. Men det var klart, den her kamp, den sætter også standarden for, hvordan har holdet det. Og ja, lige nu der er vi jo ovenpå, fordi vi fører, og der er mindre pres på de andre. Du har jo en utrolig stor betydning for holdet, og det var også noget af det, vi talte om i går, da du var lidt tvivlsom. Hvordan var det så derinde? Mærkede du noget til din skade? En lille smule til sidst, men der er jeg så tæt på sejren, så der var ikke nogen far for, at jeg ville trække mig der. Om ikke andet, så ville jeg gå efter vinderslagene. Jeg synes, at jeg spiller super godt, og jeg synes ikke, at der er så meget med min hofte, som hun kan spille på. Godt være, at jeg ikke er lige så hurtig fremme ved nettet, men så gør jeg noget andet. Hvad er det, der lykkedes så godt for dig i dag? Jamen, jeg holdt hovedkoldt. Jeg holdt min plan og taktik. Det er lidt specielt mod Juliane. Hvis jeg spiller rygradsspil, så ligger det lige til hendes spil, og så har jeg det svært. Så jeg skal holde fast i taktikken for at kunne slå hende. Så det er det aller vigtigste, og det er hun selvfølgelig ude på at bryde hele tiden. Men du havde faktisk en del maskeret slag, hvor hun faktisk så ud, som om hun er helt væk. Var det ikke noget, der lykkedes rigtig godt? Det var ikke en del af planen, at jeg skulle have så mange vinder. Men det er jo fantastisk, når det er, at jeg kan gå ind på banen, og så at de bare ligger så godt. Jeg har stor credit til Lind, som jeg har arbejdet rigtig meget med de her maskeret slag, og de er absolut igav mig selvtillid i dag. Afslutningsvis, hvad betyder det, tror du, rent mentalt forholdet af, at du nu spillede kampen, der var ikke noget med at trække sig, og I nu fører 1-0? Jamen, jeg tror, det giver et boost til holdet, og jeg tror også, at jeg gik ind og spillede godt. Det gør også, at de gerne vil gå ind og spille deres bedste og få det bedste frem. Der er ingen tvivl om, at når man fører 1-0, er lidt sjovere end at være bagud 1-0. Og ja, jeg håber, at Carina, hun kan gå ind og bare være afslappet og spille sit allerbedste, og ja, se om hun kan vinde den. Hvis hun taber, så er vi stadig skud i bøssen for alle de andre kampe. Tak skal du have.